der ikke er meget kød her i Rungsted. Men det lyder sgu lidt sygt, når man prøver at være sej. At det sgu surt at være tilfreds og bo på Villavej. Jeg går som en nære og rapper som en bror. Kasketten er på hovedet og mine bukser er for store. Jeg går med lun, og det er varmt, og det er koldt. Går jeg ud, men det er sgu svært at være sort, når man er lyserød. Så jeg går ned ad gaden, ingen er bange. Alle smiler til mig, og åbningstiderne er lange. Jeg ser kugler i huset, det er ikke nok mere. Skal man virkelig være sort for at være mere? Sig mig lige, hvorfor bærer vi ingen styrer? Ingen banden krig. Livet trygt og fint, der har lige fred fint. Vi vil også for hver en pris, vi har ganske hvilket vi har lige. Jeg bærer hvor jeg rundt med en hjemstavnsknæk. Helt ærligt, det giver sgu slet ingen respekt. Man skulle bo i L.A. og være nede med det gæld. Jeg kan have højskole i centret eller sådan en kystbane. De sorte har det hele, de ved ikke hvor godt de har det. Hvis jeg prøver virkelig hårdt, synes man jeg har været farlig. Men jeg må stikke af nu, de er efter mig. Det lykkedes, jeg er en skurk, jeg har snydt med SU. Jeg vil kæmpe til det sidste, du ved hvad jeg mener. Jeg lever livet kontant, det er nu eller lidt senere. Jeg er en 24 år gammel homeboy, men som jeg lever nu, bliver jeg ikke 5 og 5.